sladder! En løs lille fjer kan let blive til 5 døde høns. Og det er ganske vist. Ja, hønsene sladrer med ulerne, og ulerne sladrer med duerne, duerne sladrer med flagermusene, og så ruller historien. Når en top er forelsket i en bold, og hun er fin på den og hopper for højt, så ved du, det ender galt. En smuk sommerfugl hjælper Tommelise væk. Væk fra mor Tusse og hendes grimme søn. Mange oplevelser venter. Jeg ved det, fordi min ven Svane fortalte mig hele historien. Tommelise frelste faktisk Svane. Til gengæld tog han hende med til blomsterkongen, og de blev forelskede. Den lille havfrue forlod sit smukke, undersøiske hjem for at se verden. Så blev hun forelsket i et menneske og lavede en rigtig skidt aftale. Forstår du? Hun var forelsket i en ung mand, hvis liv hun havde reddet. Og så bad hun heksen om at få ben, så hun kunne være sammen med ham. Men som det så ofte er, hun kunne ikke få alt, hvad hun ønskede sig. Nu kommer vi til historien om den standhaftige tinsoldat. Den smukke tinsoldat var forelsket i en danserinde. Når resten af legetøjet legede, kiggede han kun på hende. Soldaten var på eventyr, og det var noget med et papirskib, en rendesten, en stor rotte og en stor fisk. Og gennem det hele stod han ret og rank, som soldater skal. Nogen falder for smiger, nogen roser noget, de ikke kan se. Sådan var det med kejserens nye klæder. Det var kun et lille barn, der turde sige, se, han har jo ikke noget på. Der var engang en ælling, som ikke var magen til nogen anden ælling. Ænderne og hønsene drillede ham og sagde, at han var grim, og så fløj han væk. Hele efteråret og vinteren var han alene og ked af det. Så mødte han nogle smukke svaner og opdagede, at også han var en svane. Naturen bringer altid tingene i orden. Den lille pige med svovlstikkerne tænder en tændstik for at varme hænderne og drømmer om et varmt hus med juletræ og stegt gås. Snart vil hun være langt væk. Et sted, hvor der hverken er kulde eller sult. Kan en kunstig nattergale synge lige så smukt som en ægte, så kun den ægte fugl kunne få tårerne frem i kejserens øjne med sin sang. En gang var der en ondskabsfuld djævel, der opfandt et forvrængningsspejl, som faldt til jorden og gik i 1 million stykker. Stykkerne satte sig i folks øjne og i deres hjerter, så de blev til is. Det skete for en dreng, der var Kaj, som blev bortført af snedronningen. Modige lille Gerda, Kajs ven, tog ud for at finde ham. En venlig krage gav gode råd, og et hurtigt rensdyr hjalp hende nordpå på jagt efter snedronningens palads. Kaj og Gerda er kommet sikkert hjem, men pas på. De ondskabsfulde djævle laver stadig ulykker. Hyrdinden og skorstensfejeren ville stikke af fra hendes sure bedstefar. Men verden er så stor. Nå, eventyret ender i hvert fald godt. Det er sådan, det føles at flyve om natten i en magisk flyvende kuffert. Det er ligesom den rige købmands søn, da han fløj op til slottet og den smukke prinsesse. Jeg vil gerne fortælle det eventyr, han fortalte kongen og dronningen, men vi har ikke tid, for den næste historie venter. En prins kom til slottet med flotte gaver, men prinsessen fnøs af gaverne og ville ikke møde prinsen. Han forklædte sig og tog arbejde som kejserlig svinedreng. Her lavede han musikalske gryder og lignende, som besnærede prinsessen så meget, at hun
kysset. Kejseren opdagede det, blev de smidt ud. Heraus med jer! Prinsen sagde, svinedrengen kunne du kysse for et spilleværk, men du ville ikke have prinsen og hans gaver. Så forlod han prinsessen og rejste hjem. Hvordan kan man vide, om en ung dame er en virkelig prinsesse? Jo, man lægger bare en ært under 20 madrasser og 20 æderdulstyler. Hvis damen siger, at hun har ligget på noget hårdt, så er hun en ægte prinsesse. Det er ikke altid den, der kan citere fra leksikonet eller kan brodere, som får prinsessen. Nogle gange er det døde kraver og gedebukke, der skal til. Bare spørg Klodshals. Tak fordi du kom med mig i den flyvende kuffert. Jeg er altid glad for at dele mine eventyr med nogen. Livet er jo det bedste eventyr.